Som I ved, spiller jeg Counter-Strike. Ja, det er fint. Ikke at det. Hej alle sammen, og velkommen til Astralis Nexus på YouTube. Som I ved, så er jeg glad for Astralis. På min side har jeg de to helt nye Astralis Nexus creators. Vi har Tonse, og vi har Krabs. Er du klar? Det er lidt Fortnite faktisk. Det er meget fedt. Ja, det er godt nu, Tonse. Ja. Det er boobskimmer. Men det er det der. Hvad er det der, mand? Hallo? Shanae. Jeg glæder mig helt vildt meget til at komme i gang med det her. Vi kommer til at skyde det fedeste gaming-content, I kommer til at se på YouTube. Det bliver med Astralis-stjernerne, for eksempel Glaive. Nogle af de andre CSGO-spillere med kryds mellem Fortnite og CSGO. Det bliver virkelig, virkelig sjovt. Og det hele det kommer til at handle om gaming som CSGO til Fortnite. Og ja, hvad vi ellers nu kan finde på derude, som det her. Pengene på det, okay? Ja, okay, vel. Nu! Jeg griber dig! Ja! Nej, buber! Alt content bliver skudt her på Astralis Nexus, som er vores gaming-hjem i hjertet af København. Der er en masse underholdning og non-stop giveaways på YouTube-kanalen. Og bare roligt, mig og gutterne vil stadig være her til at lave en masse gaming-content som det her. Der er en over! Der er en over! Og hvis I kun er til Astralis til CSGO-content, er det det? Der, du kan sige, der er link til den i... description. Ja, skal vi ikke prøve noget mere på os? Ja. Og hvis I kun er til e-sports content med Astralis til CSGO-hold... Nej, det skal jeg ikke sige. Og hvis I kun er til... En gang til. Og hvis I kun er til e-sports content med Astralis til CSGO-hold, så hop ind på Astralis til CSGO-kanalen på YouTube. Der vil vi stadig smide en masse vlogs, tutorials og meget mere derinde. Find linket til Astralis til CSGO-kanalen i description.